2 måneder. Det der med, når du siger, du stiller udad til. Ja. Det er ikke nødvendigt her fremme. Nej. Og køkken opstartet. Så nede i volde, hvor det nærmest bliver sådan en firkantet volde. Sådan her, kan I følge det? Hvilket giver en øget eftergift og mere ryk op. Og det er jo selvfølgelig kun som et led